Jeg hedder Karen Fredgaard, og jeg har spillet golf i siden jeg var 4 år gammel, tror jeg. Jeg tror, det vil være følelsen, når man laver noget godt, og når man præsterer godt, og spiller på banen og nyder det gode vejr, tror jeg. Og så selvfølgelig mine veninder. Altså, jeg kan ikke lide, når der går langsomme spillere foran mig, eller når jeg spiller med folk, der er langsomme. Det kan jeg ikke. Og vente kan jeg ikke lide. Så tror jeg gerne, jeg vil på universitetet og læse videre i København. Medicin, tror jeg. Min familie og min hund. Mest min hund.